Løvbjerg startede med en lille købmandsforretning i Torsted ved Horsens, som Christian Løvbjerg åbnede i 1926. I 1959 etableredes den egentlige kæde, da Christians to sønner Knud Løvbjerg og Carsten Løvbjerg åbnede Jyllands første supermarkedskæde på torvet i Silkeborg. I 1994 indledte Løvbjerg Rema 1000 i Norge et samarbejde, der betød, at alle priser butikkerne og flere af Løvbjerg-butikkerne blev konverteret til Rema 1000-butikker. De største Løvbjerg-butikker blev dog selskabt Løvbjerg Supermarked AS. Efter 10 år Løvbjerg blev familiens andel af Rema 1000 i Danmark solgt til Rema i Norge, og familien koncentrerede sig herefter udelukkende om de tilværende Løvbjerg-butikker. Det seneste har kæden åbnet butikker i Rømø, Fredericia, og kæden består af i alt 15 butikker. Men nu vil jeg tage rundt og besøge dem alle sammen igen for at se, hvordan de ser ud. Og hvis I ikke har set ABC-videoen, så længere end i kortene. Velkommen til. Som I kunne se i introen af dagens video, så er vi taget på endnu en rundtur i supermarkedsbutikker. Denne gang er det Løvbjerg. Turen starter simpelthen ud i det nordjyske i Brønderslev. Den har jeg faktisk aldrig været i, og det er nok også heller ikke et sted, jeg lige kommer forløbig igen. Hvis I ikke har set ABC-videoen, så længere den lige i kortene. Jeg ved ikke lige, hvilken side det er, men velkommen til endnu en supermarkedsvideo, og vi starter i Brønderslev. Forområdet herude foran i Løvbjerg blomster. Det ser godt ud. Ja, det har de fleste steder. Det er kæmpe. Hvorfor du går og sætter med til mig? Går du bare normalt? Så er vi ved værnemidler. Og grøntafdelingen, den kommer faktisk lige her i starten af butikken. Sådan midt det hele. Grøntafdelingen her i Løvbjerg, den er faktisk også ganske stor, men den er egentlig fin nok her i Løvbjerg. Her er slagteafdelingen i Løvbjerg, eller køl- og frost slagteafdelingen, den har vi over i den ende der. Skat. Og en vinafdeling, også rigtig flot og stor. Det ved jeg faktisk ikke, men her har vi køleafdelingen, pålægsafdelingen. Tag et billede af min pære. Skal du have et billede af din pære? Her har vi en gnæsket pære. Og en gang med madvarer. Gode sager. Men ja, ja. Der har vi chipsafdelingen heroppe, og slik har vi her, så er vi næsten oppe i kassen. Pære, det er godt for ganen. Det var så Løvebjerg i Brønderslev, så finder vi lige ud af, hvad den næste bliver. Så blev det tid til anden stop, og det var Løvebjerg i Nykøbing Mors. Her har vi blomsterafdelingen udenfor. Igen. Og det er sjovt, der kommer lige en tak rundt for at komme ind i butikken. Forgangen, lige når vi kommer ind her. Og bageafdelingen herovre. Nu kommer vi direkte ind i grøntsagsafdelingen, den ligger lige her. I starten her er butikken. Okay. Chips. Vil du have nogle chips? Ja. Vinafdelingen, den er både her og om på den anden side. Den ligger lidt specielt, og her har vi så køleafdelingen her, og slagter og sådan noget herovre. Også nogle gode tilbud der her. Delikatessen ligger lige over på den anden side her, der er også nogle spare ribs. Hvorfor det? Ja, det var ellers rimelig lækkert. Han er da ikke en skid, han er. Der er også gang her med toiletpapir og alt muligt. Slikafdeling. Og de har endda blandt selv slik heroppe. Husk det om fredagen, der kan man vente gratis. Og ellers ligger kassen lige heroppe. Men ja, det var Løvbjerg i Nykøbing Mors. Det var Nykøbing Mors. Den er ikke så god, men vi er smutter videre mod Struer som den næste. Så ankom vi til sidste stop for i dag, i hvert fald Løvbjerg i Struer.
så har vi forområdet herude med noget blomsterværk, og der er slagter tilbud. Det er godt. Det er fandme godt. Kan noget. Og der er græsker. Det er snart Halloween. Og forområdet, der har vi faktisk flaskeautomat lige, når du kommer ind i butikken. Det er faktisk lidt sjovt. Og de er også bagafdelingen udenfor. Det tror jeg, det fleste har det, fordi at der er nogle steder, de indgår aftaler med bagerier. Der er gavler her med soap og alt muligt specielt og gange hernede. Her. Her har vi det frugt og grønne afdeling. En eller anden, der rækker tunge af mig og sådan noget. Du kan godt det er hyggeligt nok. Og her er slagteren, eller delikatessen, den er så godt nok lukket for en dag, men... Det er slagteren også. Kødboksen. Ja, slagter, delikatess, det er næsten det samme. Jo. Så kommer vi over til vin igen. Der er vin, det er det gode afdeling. Det er faktisk en stor vinafdeling, den er i den her række og i den her række nedad. Faktisk forholdsvis et stort område, det her. Nå, okay, jamen vi fortsætter med nogle gange her. Åh, der er tilbud på benæse sovs, som så godt nok bare knor sovs. Jeg kendte faktisk ikke den derinde, men morgenmad, det er godt. Det skal vi have i morgen tidlig. Jo, det skal vi. Det er en god dag. Og her har vi og, ja, også det, men mexikanerafdelingen lige op til kassen, her har vi chipsene. Det er afdelingen, og heroppe her har vi kassen og kiosken. Ja, det er store, men ja, det var bare sidste store for i dag i hvert fald. Det var sidste for i dag, men altså den her video, den fortsætter lige om 2 sekunder, så det var sidste for i dag for os i hvert fald. Så blev næste stop simpelthen den første i Viborg. Her forområdet, ude foran butikken, godt med blomster og ting og sager, og frugt herovre i hjørnet og græsker. Græsker lige der. Og her forindgangen, gavlen. Der er chips og sådan noget. Det ser fandme fedt ud. Det ser godt ud. Og herinde har vi bagerafdeling og blomster. Og så et lille område herovre med pakkepost og smartbox og sådan lidt. Indgangen her ved brødafdelingen har vi herovre til venstre for mig. Sådan noget kødboks her lige ved indgangen, at man kommer ind. Økologi er jo et stort bane. Flaskeautomaten herinde på venstre side, lige når du kommer ind. Ellers så er der hygiejneprodukter her nede i stor stil og rengøring over i indområdet. Her er opgangen op til køleafdelingen. Der er chips, du skal have nogle chips. Afdelingen hernede, det er jo meget, ja, konserves og pasta og ris. Ting og sager konserves gangen har vi dernede. Og frugt og grønt afdelingen her i Viborg ude i den ene af dem her, og køl og frost. Og den gode vinafdeling, den er vigtig. Køb vin, det er godt for kroppen. Og så er der også sodavand her, det er ikke så godt. Her har vi simpelthen frostboksene og kølerdisken an i øvrigt, der lige tilbud, eller hvad hedder det, fødselsdagsuge lige når vi kommer her, så det er ikke helt skidt. Og så er chipsgangen nedad her. Den er her, og så kommer kassen lige op på den anden side her. Så kommer kassen her op på den her side, men der går jeg ikke lige helt op og filmer til den her. Ja, det var den ene løvebjerg i Viborg. Næste og sidste også her i Viborg, det er faktisk den eneste by, der har 2 løvebjerg. Det er simpelthen løvebjerg i Overlund. Og den anden hed altså ikke Overlund, det var bare mig, der kom til at sige en fejl. Men herude har vi så blomster, sådan i et telt herovre i sind og græsker. Forområdet herude, toilet, apotek og en bager, der ligger derinde. Der har vi hygiejne afdeling. Jeg er god til at hygiejne mig selv, vil jeg sige. Frugt og grønt afdelingen, den er også dejlig stor køleboks. 2 steder faktisk. Og en bedouin afdeling, eller bedte, der er også øl, specialøl. Vinafdeling hernede. Her har vi pålægsafdelingen og køl dernede i bunden. Her har vi juice og chips.
Og så har vi øvet lærret over på den side, den har vi derover. Jeg tror, det er til slagteren. Så har vi noget snacks her, men også mest delikatesseafdeling her i Løvbjerg i Viborg. Og så er der marmelade Agnes her. Og her har vi slikafdeling, blandt selv slik, op ved kassen, som der ligger op ved enden herop. Og her har vi jo kiosken og kassen, og så er vi på vej ud fra Løvbjerg i Viborg. Så blev det tid til Løvbjerg i Aarhus, og det er sjovt, for den ligger inde midt i et center. Kom ind her til at starte med en afdeling, hvor der er både mad og vin og sådan noget, og så er vi økologisk afdeling over til højre. Frugt og grønt afdelingen herovre. Ganske fin faktisk. Og herovre foran, der har de Ceresøl. Det er lokaltilbud, fordi det er Aarhusøl. Den gode vinafdeling. På begge sider den her gang. Og lige frem der er der det der allerbedst. Det er juice. Det er godt. Her har vi kødkøler og pålægsmøller og slagter. Slagteren, det er godt. De har altså også god slagter, der er jo godt. Der har vi frostbokse med isterninger, pålægskøler over på venstre side, og lige frem har vi mejeri, pålægskøler venstre side, og lige frem der har der toiletpapir. Det er godt for numsen. Ja, det har vi ret i. Det er altså rigtig både godt for numsen og næsen og alt muligt andet. Og der er mere lige frem her. Jeg tror, det var glutenfri, der var derovre, her har vi lader, ligger derude. Kommer man op til kassen her, som ligger på den her side, og så har vi kiosken, den ligger lige her. Det er jo så lækker flaskeautomaten uden for butikken. Så ja, men det var Løvbjerg i Aarhus, Tøjborg, for at være helt præcis. Ja, lys er ikke lige så smart, men det er den sidste Løvbjerg i hvert fald for den her dag her. Det er i Odder. Det hele var billigt. Ja, Pepsi Max og forområdet herude, og så sælger de også en eller anden i en grøn trøje herude. Og noget græsk om indenfor vognen herude. Og her forår indgangen, hvor der er toiletpapir. Og der er en bager herinde. Der er du pakkeshoppen, den ligger lige herovre i den her side. Direkte ind i butikken, og flaskeautomaten har vi herovre. Den larmer også lidt i dagens anledning, og her har vi frugt- og grøntafdelingen, det første man kommer ind i. Og mælkekøleren faktisk allerede som det næste. Det er sådan lidt i forhold til de andre, der har det altså været længere nede i butikken. Og her har vi frostafdelingen her. Og ja, tak tilbud har vi herinde. Og pålægskøler herne. Langt vej ned der. Her har vi en lille bitte slagterafdeling. Og den er rigtig god afdeling igen. Vinafdelingen, det kan altså bare noget. Så er det ned til sodavandsafdeling og mokai og det hele. Det kører bare hernede i det her hjørne her. Det er de rigtig gode steder. Og en forholdsvis lige gang, lige op til kassen, som er heroppe for enden. Det er godt. Her er slikafdelingen og blandt selv slik, der er i øvrigt om fredagen. Der kan du rafle om at få det gratis, men kassen er så det videre til det næste. Næste stop det blev simpelthen Fyne Fin Tarup Center i Odense. Herude foran, inde i centret her, et stort fint blomsterområde og også et delikatesse herovre til venstre. Det første vi kommer ind i, det er frugt og grønt. Der er ikke så mange bananer i dag, men det kan da godt være, at de skal have fyldt noget af dag op en gang. Ja, der er kiks og kager i stor stil. Og her frostområdet og pålægskøleren herovre til i venstre side og nede dernede mejeriområdet. Og slagteren, den har vi lige derovre, eller delikatessen. En god udvalg her er pastasalat, og det er endda kort dato, det er billigt. Og vinafdelingen, den er rigtig gode. Og der er en god vin på tilbud her til en halv driller. Det er godt. Her har vi flaskeautomaten, den ligger nede ved øl og vand her. Og sodavand. Det er lidt underligt sted at placere den, synes jeg. Og spiritus og øl og sådan noget. Her har vi kassen op og slikken herovre. Og det var det hele for Løvbjerg i Odense, så er det videre til den næste. Vi har jo et slikafdeling derovre. Så blev det tid til Løvbjerg i Fredericia. Den er simpelthen dejlig stor, den her, i hvert fald. Man er i hvert fald ikke i tvivl om, at de er åben fra 8 til 21. Og jeg er ude i sådan en lille telt. Også der, der godt nok været nogle af de andre, dem har så godt nok ikke været forbi. Men der er et telt her, og grønt herude foran. Indgangspartiet her, apoteket til venstre. Og så er der blomsterafdeling herovre. Området herude med
flest mulige bagerbrød. Og risifrutti her i øvrigt også. Men der er ikke sådan det sted bager her. Og her vil jeg lige sige, at vi går direkte ind, som ikke er direkte ind i grøntafdelingen. Den kommer først lige lidt længere hen. Den er med lidt en af dem i Viborg. Grøntafdelingen, den kommer herhen. Og igen med køler herovre i den ene side af hjørnet. Og bananer, der er godt fyldt op i dag. I den her i hvert fald. Den her vinafdeling, den er edderbroderet med sig. Der er simpelthen lavet øer alt muligt her ude af. Fuldstændig. Det ser fandme vildt ud. Der står endda over, hvilket land de kommer fra. Jeg synes, det er skide godt lavet det her. Afvandling af ja, tak tilbud over i det ene hjørne. Og ellers er der kølerbokse. Ja. Og herinde er der afhentning af ja, tak tilbud. Frostboksene. Og mejeri, ost og pålæg. Herinde. Herinde er slagteafdelingen og brød. Og konservesgang og pasta og mexicano i den her afdeling. Her er der raffelfredagsslikket, eller hvad man kalder det. Og så er slikafdelingen op omkring kasseområdet, som er lige deroppe. Her har vi simpelthen konservesgangen og darngangen, eller det ved jeg ikke, om jeg vil kalde det. Men her kommer vi op til kassen, som er lige heroppe. Og jo lige inden vi går ud, så har vi faktisk også med der. Det ved jeg ikke, om jeg fik sagt, men nu har jeg i hvert fald sagt det. Det var alt for Løvbjerg i Fredericia. Så ankom vi til den sydligste løvbjerg i Danmark, nemlig i Aftenrade. Her har vi simpelthen pandautomaten her, helt udenfor. Og så forområdet med grønt og sådan noget lige ind til butikken her. Det var noget af en stor indgang, må man sige. I forhold til, hvad der har været nogle af de andre. Den er faktisk fed, den kan jeg godt lide. Her er der bager lige herinde til højre, og så til venstre om bagved, hvor det filmer lige når Gud, der ligger postafdelingen. Så gik vi ind, og der gik lågen også op, så havde det bang. Og vi startede faktisk med at komme ind i hygiejneafdelingen. Igen. Det er godt, vi har lige sprittet hænder, så det er godt. Her er der simpelthen køleboksen med lokaltilbud med bacon, tulip. Jeg ved ikke, om det er lokalt, men det tror jeg faktisk, det er. Så fandt vi sgu også lige en gris. Slap dog af, mand. Så kom vi ned i den rigtig gode grøntafdeling. Her har vi konservesjøet. Og endnu en dejlig grøntafdeling her i Løbjerg i Åbenhavn. Her har vi simpelthen pålægskøleren lige fremme. Slagteafdelingen. Det er godt. Så har vi alle pålægskølerne hernede. Og ostekøleren. Og mejerikøleren nede i bunden hernede. Og i øvrigt lærret herinde til højre. En lokal delikatesse her fra slagteren i Åbenrå. Det er godt. Det sidste del af pålæg og frysekøleren, den er lige her. Og så går vi direkte over i vinafdelingen. Vinafdelingen. Der er også, tror jeg, hvis lige om på den anden side herom. Så begynder vi nærmest det sidste del af butikken her i Åbenrå. Herinde er der chips for eksempel op. Fylde, ris og konserves derovre. Og så kommer vi op til kassen. Det sidste del af det er et stort område herude lige foran kassen faktisk. Men ja, det var alt for Løvbjerg i Åbenrå. Det sidste er, at vi lige kan få med, at pakkeshoppen ligger derovre. Det fik jeg ikke lige sagt. Så ankom vi til den femte sidste Løvbjerg butik, nemlig i Varde. Det er altså forområdet herude foran den Løvbjerg, den ligger øvet inde i midt i et center. Lidt underligt, men ja, det vidste jeg egentlig godt. Så har vi indgangen herude, har vi lidt blomster, inden vi går ind i frugt- og grøntafdelingen. I øvrigt har vi flaskeautomaten helt nede i enden af Vardecenter, den er i øvrigt ikke så voldsomt stor. Hernede har vi frugt- og grøntafdelingen og brød herover til højre. Også brødskab nede for enden. Der har vi donuts, vi købte ud foran, skidegod. Så har vi gangen hernede med krydderier og kaffe og lang gang ned til slagter og frosterkøle. Og det begynder allerede at køre juleslik hernede, men her har vi pålægskøleren over på venstre side, eller så er der frostafdelingen hernede. Her har vi opvaskningsmidler og juice og øl og sodavand. Herover har vi delikatesseafdelingen og ja, køl som sagt hernede for inden pålæg og mejeri hernede. Vinafdelingen. Det er en dejlig, stor, fin vinafdeling, de faktisk har hernede i. Det var det gigantiske. I øvrigt har vi post herinde til venstre, helt inde i det ene hjørne. Altså sodavandsgangene igen ned her med øl
og kattemad og sådan noget herover. Og her har vi legetøj, cykelartikler og barbergrej og sådan ting til kroppen. Slikafdelingen lige inden vi har kassen lige her rundt på den anden side, det er også ja, stort set det sidste, fordi nu kommer vi op til kassen, som er lige herinde. Spiritus til sidste over kassen heroppe, og det var sådan set alt fra Løvbjerg i Varde. Så ankom vi til den sidste for i dag, nemlig Løvbjerg i Tarm. Du har ikke sprunget en tarm, vel? Jo, rigtig okay. Meget. Okay. Her har vi forområdet herude foran butikken med bløde blomster og også græsker. Det er jo ved at være Halloween-tid nu. Her har vi forområdet Haribo slik og flaskeautomaten lige her foran. Her har vi køboksen inden vi går ind i indgangen her. Der er også både blomster og alt muligt. Vi bruger indgangen her. Og nu er vi nede på vej ned mod noget Red Bull, og her er der legetøj, rammer og baby og sådan noget. Så har vi dyremad, og det der, det er nok noget af det fedeste, jeg længere har set. Det er sindssygt godt lavet. Det skal de have stor ros for. Hold da kæft. Det er nu sjældent, at jeg filmer noget ekstra i nogle af butikkerne, men den her, det synes jeg altså lige, vi skal have med. Det ser altså æderbrudermed fedt ud. Virkelig stor ros. Så er der opvask, og så er der slik for alle pengene. Og hernede har vi frugt- og grøntafdelingen. Den ligger faktisk helt nede i hjørnet. Det er ikke så tit, jeg har set det. I øvrigt har der faktisk rigtig mange af dem, hvor det har vendt omvendt. Den her gang, der vender det modsat. Der er vi faktisk kommet ind over i den her side. Men ja, køl og frost her. Så har vi delikatessen derovre. Det er faktisk lidt sjovt. Hov, nu er vi vælte over det hele, men der har vi delikatessen herovre i det ene hjørne. Og her har vi, som sagt, altid det bedste af det bedste. Vin. Og du kan faktisk lave et mega kub for 9,99 for den her Amarone-vin. Men der er ikke så mange andre tilbage, så du skal skynde dig. Ost og mejeri og modet. Ja, nede i det ene hjørne i øvrigt, så er slagteren lige herinde. Så er der knor, det er du også på tilbud lige pt. Og deres brødskab, som de har herovre på venstre side. I øvrigt her har vi lageret, det ligger ude i den side derude. Og her er slikafdelingen, det sidste, inden du går op til kassen her igen. Blandt selv slik, for ja, jeg ved ikke lige, hvad prisen er den her gang. Men kassen og kiosken ligger derop, og det var sådan set det sidste. Har du lige mere, du skal sige inden? Hvad så alle sammen? I dag er det mig, der har den. I dag er vi ramt Løvbjerg i Vejen. Det er også den tredje Løvbjerg på turen. Du kommer ind i indgangen. Så har du frugt og grønt på din højre side, når du kommer ind. Og så har du faktisk vinafdelingen. Masser af vin. Så har vi lige lidt blandt selv slik her, og noget andet slik. Så kommer vi lige ned i mælkeafdelingen, som også er forholdsvis kæmpe, og så har de en masse køkkenting og sådan diverse kost. Så har de drikkeafdelingen på højre side. Og så går vi egentlig bare stille og roligt langs gangene. Så kommer kassen for enden, og så vil jeg ikke ud. Så har vi været i Løvbjerg i Vejen, og er egentlig bare på vej til at tage af for den her video fra i dag. Så kommer der flere næste gang. Hej hej. Næst sidste Løvbjerg, det var simpelthen Løvbjerg i Horsens. Frugt og grønt herude foran, men den er også lidt smadret ind her i midt i en boligbloksagtig område. Men ja, næst sidste Løvbjerg, der tuller vi ind i. Der er sådan en forområde herude foran ved kassen, i stedet for som du har lige herovre. Men ja, den ser lidt specielt i forhold til alle andre. Og så er det ind til frugt og grønt, som du går direkte ind i endnu en gang med det samme, det er det i de fleste butikker. Og en lang gang hernede i butikken, hvor du har forskellige ting, så er vi at slik heroppe, men af kassen har du også lige op her på den anden side, men vi går lige ned i bunden først. Her er det en lille hvilestol, man kan tage et hvil på. Ender nok, men der er lige tomt herovre ved konservet. Og en gang ned her med lidt juicer. Morgenmad, saft, rosiner og vinafdelingen, den kommer jo over til lige om lidt, den er derovre. Bager og jeg mener, det er ja tak, det ligger lige her. Men ellers er der frostboksen lige her. Her køleboksen inde til venstre og her om bag med mig. Derovre i det hjørne, der ligger slagteren. Her øl og vand og spiritus, eller ikke spiritus, alkohol. Gangen ned her er det med det. Og så er det ellers ja, specialøl her over til venstre. Og her kommer den. Vinafdelingen. En helt sådan, du ved, lagt ind i en side for sig selv. Det ser fandme godt ud her. Lige helt ude i venstre side af butikken. Eller højre, hvordan man ser på det.
Og blandt selv slik, som vi kommer op til igen her, slikafdelingen er lige om på den anden side heromme. Der ligger kassen, den ligger lige herovre. Og post ligger hernede i bunden, og mangler egentlig bare lige det sidste, lige at finde flaskeautomaten, hvor den så ender. Og den er jo deromme på den her side af det, men ja, det var alt fra Løvbjerg i Horsens, den næst sidste. Nu mangler vi bare en, nemlig Ikast. Så blev det tid til den absolut aller sidste Løvbjerg i Ikast. Der har vi flaskeautomaten over, det er jo også min arbejdsplads, vil jeg godt lige pointere. Så det er derfor, jeg valgte at tage den som den absolut sidste, men her har vi forområdet ude foran. Her har vi bagerafdelingen lige når man kommer indenfor, og så ja, direkte ind i kødboksen, som jeg har ude til venstre. Og vi er ved at gøre klar til jul her. Hele vejen ned her er vi ved at gøre klar så småt. Det er godt. Køb dem her. De er til gode. Og herovre har vi monsterafdelingen, kølebokser her. Sodavand, øl og specialøl og vinafdelingen. Det er jo et vores afdeling, kan man sige. Det er den, vi er hovedchef for. Den er hele vejen hen der og hele vejen her. Og i øvrigt så har vi chipsafdeling herom. Men det er 43 kroner. Det er jo gode chipsafdeling her, må man sige. Her har vi pakkeshoppen nede og æg, pålægskøler og det hele. Det er herhen nede. Pålægskøler, fjerkræ og grønafdelingen derovre. Delikatesse afdeling. Der er fine muligheder her, synes jeg. Og en pålægsfirkant. Her har vi frugt- og grøntafdelingen. Den er egentlig ikke. Den er egentlig okay stor faktisk. Jeg synes, jeg kan godt lide vores frugt- og grøntafdeling her. Så er der gangen ned her, både til rengøring og konserves og mel og sådan noget, så har vi altså kassen lige heroppe. Det var lige den sidste gang, jeg tænkte, jeg skulle tage med, men kassen er heroppe, og så smutter vi ud af igen. Igen bliver for forgangene her til sidst, men ja, det var alt for Løvbjerg-turen. Det var den aller sidste Løvbjerg på vores Løvbjerg-tur. Der kommer godt nok ind i Frederikshavn, men jeg gider altså ikke vente på, at den kommer. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med på den her Løvbjerg-video. Hvis I godt kan lide de her videoer, i øvrigt, så tjek ABC-videoen op i kortene. Men hvis I kan lide dem, så vil jeg gerne lige skrive den nedenunder, så vil jeg gerne prøve at lave lidt af eller noget med ind til en anden gang. Men ja, den her video er filmet om søndagen, hvor de spiller mod mandag mod Nordsjælland. Jeg ved ikke lige, hvornår den kommer ud, men hvis... Jeg glæder os i hvert fald til den kamp, så vi ses, når den kommer ud, så må I have det godt indtil da.